Nå, Camilla, nu står vi jo her i Midtjyllands Kunstcenter. I dit lille hjørne, hvor alle dine værker hænger. Havde du forestillet dig for et år siden, at du skulle stå i Midtjyllands Kunstcenter i Bryrup? Dig, som har været så mange steder i verden. Nej, den havde jeg ikke set komme. Også fordi jeg slet ikke kendte stedet, må jeg ærligt erkende. Men det er kommet til, og kun på den gode måde. Altså, ja. Som du siger, har været rigtig mange steder rundt i verden, og på en eller anden måde er det som om, ja, tingene er samlet her. Det er så rummeligt, så jeg føler mig tryg og glad. Ja. Ja, der er nemlig rummeligt, og der er plads til, hvad skal man sige, alle nationaliteter, og mange forskellige, rigtig mange forskellige typer kunst og kunsthåndværk. Ja. Du har jo din faste base i København, og så er det derfra, du rejser ud i verden. Hvorfor er det, du rejser ud? Ja, altså jeg har bare altid haft udlængsel og krudt i røven, og altid rejst rigtig meget. Ja. Og det er så ligesom bare, det er bare en livsstil på mange måder. Og så har jeg haft sådan, så jeg har haft typisk 1 eller 2 måneder om året, hvor jeg har været væk. Og det har sådan altid været også, da mine børn var små, og det er de så fortsat med at synes var en god idé, heldigvis. Du har bare taget dem med? Ja, fuldstændig. Ja. Ja, første gang jeg var afsted, var jeg i Tanzania, Kenya og Mali i 2 måneder. Og der var den mellemste 1 år, og den ældste var 3 år. Så de var under armen og afsted. Og det er jo det mærkelige med børn, det der med, at de mest almindelige ting bliver jo hverdag, hvis det er det, man kender. De er jo lynhurtige til at indpasse sig. Ja, fuldstændig altså, det. Sådan er det. Fordi bare mor og far er der et eller andet, så er det trygt og godt, og så finder vi ud af resten. Altså. Mit sidste ophold var, eller jeg har været i Italien i mellemtiden, hvor jeg også har atelier nede, og hvor jeg bor i perioder. Men ellers så her for 1,5 måneder siden, der var jeg i en måned i Marokko og Mali. Ja. Og det gav også rigtig god mening. Det var super spændende. Jeg har været der nogle gange før, men ikke for arbejde. Men nu arbejder jeg så intenst i en måned i Marrakesh, og det kom der også noget rigtig godt ud af. Ja. Og det er jo ikke fordi, at sådan, altså jeg laver stedspecifikke ting, men det er jo ikke fordi, at jeg så har malet Marokko på den der måde. Tingene kommer også sådan lag på lag, så jeg maler både sådan erfaringsmæssigt og teknisk om på det, jeg kender på mine erindringer, den historie, jeg vil fortælle. Ja. Så og vi beholder stadigvæk grundfundamentet. Der kommer bare sådan lige lidt inspiration ind fra de forskellige lande. Ja, nogle nye elementer, ikke? På en eller anden måde. Og fordi jeg er uddannet tekstildesigner, så på den måde gav Marokko rigtig meget god mening, fordi der er så meget form og ornamentik, som taler til mig. Og den der ornamentik kan man også se i mine værker, og det er jo også, det giver for mig en rytme, som jeg er afhængig af. Og de der nye rytmer er vigtige. Altså for mig er det vigtigt at bryde rytmen, for ellers så føler jeg bare, at jeg gentager mig selv, og det kan jeg simpelthen ikke. Altså, nej. Det er tydeligt, at i de 20 år, jeg har levet af at male, har jeg selvfølgelig malet min egen stil og har ikke skiftet noget, men på den anden side, så bliver det jo også en for at jeg kan fortælle historien på ny, eller den nye historie, skal der også komme nye elementer ind i det. Ja. Og det er måden, det sker på for mig, at møde noget nyt. Altså, så det er simpelthen behovet for at blive ved med at kunne udvikle dig og tilføre værkerne noget nyt, det er ved at rejse. Og det synes jeg, altså, og det er jo, altså det er jo ikke fordi jeg skal prædike, hvad andre mennesker skal gøre, men jeg har også en lyst til at fortælle, hvordan jeg synes det er vigtigt at se verden med nye øjne, altså både sådan helt mentalt, men også sådan altså fysisk for mig. Flytter jeg mig mentalt ved at flytte mig fysisk, giver det mening. Altså det der med at jeg tager et andet sted hen og gør ting, og det gør, at det er selvfølgelig stadig mine egne ting jeg gør, men det giver lige sådan et vrid. Og jeg elsker det der møde mellem mennesker. Jeg elsker storbyens puls, og jeg er ikke typen, der skal sidde på et bjergtop og meditere. Altså, jeg mediterer meget, men ikke på den måde. Jeg har brug for vekselvirkning mellem land og by, og mange mennesker og ingen mennesker. Og jeg har brug for skiftet. Ja, og hvor der er fuldstændig ro og indre ro, og så hvor du har al den der leben og gang i den, og du oplever de der forskellige kulturer. Ja. Den historie, jeg også gerne vil fortælle, altså jeg vil gerne udtrykke noget glæde, og samtidig så ved jeg jo godt, der lurer alt muligt under overfladen. Og måden, jeg beskriver det på, er i mine billeder, når man lige giver det lidt tid, er der nogle, altså hundredvis af små ansigter malet ind i det, som man ikke umiddelbart kan se. Og det er jo også det, jeg tænker med folk, man skal give det en chance og kigge godt efter, fordi at det er vigtigt, at vi finder ud af, hvad der er, vi er til fælles, end hvad der er, der skiller os ad. Ja. Og det er også det, jeg tænker med kunst. At min historie er jo i virkeligheden ligegyldig for dig. Altså, hvorfor skal du prakkes den på? Men det, der er interessant, det er der, hvor vi kan mødes, der, hvor vi har noget til fælles. Det er interessant. Ja. Fordi det er jo, når du kan genkende dig selv i det, jeg laver, at verden åbner sig. Altså, det er der, kunst har sin berettigelse, synes jeg. Det er, når det kan sætte en følelse i gang, og det behøver ikke at være en glad følelse, eller en, du
du higer efter, men noget, hvor du kan genkende dig selv. Ja. Der synes jeg, det giver mening. Hvor jeg kan relatere til et eller andet genkendeligt. Ja, fuldstændig. Og det handler jo også om at møde mennesker lige præcis der, hvor de er i deres liv. Ja. På godt og ondt. Ja. Og det er jo ikke fordi, altså, jeg skal tale op eller ned til nogen, og det kan jeg heller ikke. Jeg kan ikke tænke det ind, hvad må du vil have, eller hvad må du... Nej. Altså, jeg har en evne til at mærke folk tit, når jeg laver bestillingsopgaver, som jeg laver rigtig tit. Mm-hmm. Men jeg kan ikke gå efter det på den måde. Det må være noget intuitivt, og det må også være, at jeg tror, at hvis jeg laver det, du forventer, så er det jo fint, men jeg skal i virkeligheden lave det, du ikke vidste, du ville have. Ja. Så bliver du rigtig glad. Lige præcis. Du skal vække et behov, som jeg ikke vidste, jeg havde. Ja. Ja, der giver det rigtig god mening, synes jeg. Ikke? Og det der med, at hvis vi hele tiden bare får det, vi har brug for, men det, vi ikke vidste, vi havde brug for, der giver tingene mening i min verden. Ja. Og så sker der et eller andet. Ja. Et eller andet helt specielt eller magisk nærmest. Så vil jeg vil også gerne flytte dig. Altså, det er jo virkelig det handler om. Og der er jo mange processer, at der er selvfølgelig det, jeg gør mig... Altså, det er jo grundbehov for mig at male. Altså, mm-hmm. ligesom at trække vejret. Ja, det er lige så vigtigt. Ja, og den, det har jeg jo. Det er jo ligesom en del af det. Den anden del af det er, når tingene skal ud i verden. Det liv, det skal have, for at det holder, for at det bærer. Det er en anden proces, kan man sige. Ja. Og de to ting, så går op i en højere enhed, det er jo meget velsignet, kan man sige. Det er jo fantastisk. Når det virker. Ja, når det virker. Ja. Hvordan kom du i gang med at male i sin tid? Altså, hvad var det, der lige... Klassikeren med at ikke holde op. Altså. Ja. Hvor det bare altid har været der. Ja, det altid fandtes. Og så er jeg uddannet tekstildesigner, og jeg havde i mange år lavet boligtekstiler og indretninger og alle de der ting, og så havde jeg det her spor, hvor jeg malede. Jeg gjorde begge dele og udstillede også. Ja. Men så var det som om, på et tidspunkt, så mødtes de to ting, og det er der, hvor ornamentikken kom ind i mine ting. Altså, det var der, hvor tekstilsporet begyndte at komme ind over billederne. Ja. Og det ændrede tingene en lille smule, men samtidig så bekræftede det ligesom bare det, jeg gik og gjorde. Det forstærkede mit udtryk, fordi det er tydeligt, at hvis man kigger på alle de tekstilting, jeg har lavet, der kan man også genkende mit billedsprog. Altså, tingene hænger jo sammen, men hvis man er tro mod sig selv, så kommer der det til udtryk, som man er. Altså, som man er, den man er. Ja. Ja. Så de to instanser, designdelen og så den kunstneriske del, de gik ligesom mod hinanden, og så krydsede de hinanden på et tidspunkt. Ja. Og så holdt du bare til den her side. Ja, altså for nylig har jeg faktisk lavet en tekstilting igen, som hvor jeg har lavet design for nogen, men... min primære tid går med at male. Ja. Helt klassisk. Og så har jeg også lavet andre projekter, hvor jeg har lavet videoinstallationer og chance og happenings på Hovedbanegården og alt muligt gak, altså, som jeg ikke kan lade være med. Ikke? Ja, ja. Som bare en nødvendighed lige præcis på det tidspunkt i den periode i dit liv, ikke? At gøre et eller andet udover det sædvanlige. Ja. Hvordan kom aftalen med Midtjyllands Kunstcenter i stand? Jamen, det var en dygtig kollega, jeg har, som også er her, som har været her i mange år, som sagde, prøv lige at sende noget til dem, og det gjorde jeg. Så gik der et par dage, og så stod Ole i mit atelier. Så kørte han simpelthen til København. Ja. Så begejstret blev han. Jeg kunne godt tænke mig at se, hvordan du, han har sagt, angriber lærredet, hvordan du sådan arbejder med billedet. Du har et maleri herovre, som er ufærdigt, som står på staffeliet. Ja. Hvordan bygger du dine billeder op, når du sådan starter? Altså typisk så arbejder jeg intuitivt med grunden af det. Jeg har typisk en idé eller en rytme i tingene. Altså hvis man forestiller sig, at jeg har set for mig, der kommer en eller anden bevægelse hen her, og så er der et rum, der går ind der. Men det er som om, at hvis jeg giver slip på, at jeg vil, altså, hvad kan man sige, at jeg vil bestemme, så sker der de bedste ting. Altså, jeg har en idé om, at billedet har sit eget liv, og hvis jeg giver plads til det, så giver det mest mening. Altså, for eksempel den figur, vi kan se heroppe, han er kommet af sig selv. Altså, og det er de figurer, jeg taler om, du kan se også et ansigt her. Alle de her ting, det kommer 100% af sig selv. Ja. Men bevægelsen i det, og måske også en farveholdning, er helt bevidst. Men ellers så prøver jeg at få et flow i det, hvor jeg parkerer min hjerne et eller andet sted. Ja. Og det minder meget om, for eksempel med meditation, at hvis man på en eller anden måde får parkeret bevidstheden et sted, og lader underbevidstheden tage over på mange måder, så kommer essensen af historien nemmere. Ja, så kommer der noget frem fra de underliggende lag, som kommer op til overfladen.
præcis. Ja. Præcis. Ja. Når du går i gang med et maleri, har du så altid en klar holdning og en idé til, hvordan det skal ende ud med at være? Jamen, eller? Det sker aldrig. Og det sker aldrig? Nej, det gør det ikke. For så vil jeg også sige, men så afveg du fra normalen, ja. Ikke? Fordi så ja. Er det som regel. Det gør jeg vist i forvejen, men med jeg tror, ja. Med kunstner. Men jeg bliver heller ikke frustreret over det. Altså, det ja. Har ligesom, det har sin rytme, og det gentager sig selv, og jeg har også den der med, at lige før et billede typisk er færdigt, måske et par dage før et billede er færdigt, tænker jeg, at det her, det bliver aldrig til noget. Aldrig. Nej. Ej, det kommer ikke til at lykkes. Og så er det lige før, ja. At vi er der. Ja. Altså, så sker der bare et eller andet. Og det mærkelige er, at jeg ikke nødvendigvis bliver klogere på at tænke, nå, men det kommer lige om lidt. Jeg får ikke roen til det. Men det er jo også, fordi jeg har jo kun, altså, man har jo kun sig selv at overgå hver gang. Altså, ja. Der er jo ikke nogen, jeg kan jo ikke sammenligne mig med de andre kunstnere. Jo, det kan jeg godt, men det får jeg ikke noget ud af. Jeg kan jo kun blive bedre end mig. Ja. Det er kun det, der giver mening. Ja. Fordi du er op imod dig selv, kun og du er din egen værste kritiker kun også. Det. Og, ja. Ja, ja, kun det. Fordi det andet giver jo ikke mening. Altså, jeg skal jo ikke male som nogen andre. Jeg skal jo være tro mod det udtryk, jeg har. Jeg kan jo heller ikke andet. Men hvis jeg begynder at sammenligne mig, eller hvis jeg begynder at skulle noget andet, end at forholde mig til det, jeg gør, det giver ikke mening. Ej. Selvfølgelig laver jeg samarbejder og på den måde, men hvis man er nødt til at bevare sig selv i det, man gør, for at udtrykket bliver ærligt. Ja, og oprigtigt. Ja. Ja. Ja, ja. Lige præcis. Jeg kunne godt tænke mig at se, hvordan du arbejder lidt på lærredet. Nu her, de her, hvorfor kommer de her ind? Dem har du faktisk på meget. Ja. Hvor du har sådan noget, fordi dine billeder, der er jo noget, hvad skal man sige, noget gammelt. Der er noget fra fordomstid. Ja. Noget, der ligesom er gået i forfald, kan man sige. Noget af det i hvert fald. Okay. For eksempel, du har haft nogen fra Italien, hvor der Colosseum har været, ikke? Ja. Forfalden bygning, og som minder os om dengang. Men det er det der med, at altså, men du twister det også, hvor der kommer noget mere moderne ind over. Men det er det der med, at jeg synes, det er sjovt, det der brydningsfelt mellem gammelt og nyt, og mellem land og by. Og det er også der, tingene sker. Altså for mig er det der, at tingene sker på kanten på en eller anden måde. At mellem et eller andet. Fordi hvis jeg kører den for meget, jeg kan ikke have, at det bliver for sødladent, eller for putte nuttet. Og det skal heller ikke være for. Altså, det er jo ikke en bevidsthed, men det er ikke noget bevidst i mig, men det er en følelse af, at når jeg står og kigger på det, så kan jeg se, det der sker hver gang. Når det der pænheden træder til, så må det dø. Altså, det går simpelthen ikke i min verden. Jeg, du vil slet ikke have det. Nej, jeg kan simpelthen ikke have det. Og det er jo ikke, fordi det skal være grimt, men det er bare den der pænhed, den der facadepænhed, den giver mig kvalme. Altså, det må væk. Så der skal være noget rå ind over, noget rustikt. Noget umiddelbart. Ja. Altså, og også det der med, jeg har jo tit ting, hvor altså, for eksempel med det her, hvor at tingene så får lov til at løbe, eller det får lov til at være, altså have sit eget. Og det er jo en meget styret proces. Altså, jeg kan jo fuldstændig bestemme, når jeg står foran det hvide lærred. Det er jo mig, der bestemmer. Ja. Men når materialet og det får lov at bestemme også, det tiltaler mig rigtig meget. Hvis det får lov til at få sit eget. Og nogle gange så ætser jeg ting væk, så lagene nedenunder kommer frem. Ja. Og det gør, at det på en eller anden måde, der dør pænheden også for mig. Altså, der forsvinder det der, som er kontrolleret og meget tænkt. Og det her er jo kontrolleret og meget tænkt. Altså det er jo en måde at arbejde på, hvor at jeg 100% styrer processen. Og det er også der, min tekstilbaggrund kommer fra. Ja. Det er jo der, den ligesom kommer til udtryk. Og så er der noget sådan helt malerklassisk i det her, og her der får du tingene lov at bestemme selv. Altså det er sådan lag på lag, og det er jo også, man kan jo heller ikke sige, hvor det her billede stammer fra. Men det er klart, at for eksempel sådan et ophold i Marrakesh, der er jo, kender vi jo alle sammen, de der billeder fra Marokko med porte og åbning og sådan noget. Det er klart, at det stammer fra det, lige præcis, det her billede. Men man kan jo ikke sige, at det er et Marrakesh-billede, eller så er der pludselig en flyvende mobiltelefon. Det er jo også, altså det er jo noget, som du siger, det er jo noget nu. Ja, på en eller anden det er måde, jo noget nutidigt. Ja, noget nutidigt. Og der synes jeg, det er der, at det begynder at blive interessant. Og jeg kan også godt selv lide det der med, at man tror, umiddelbart man ved, hvad det handler om, og når man så giver det tid til lige at synke ind, så opdager man. Ligesom, så begynder man at opdage de forskellige små detaljer, som giver den der øjenåbne oplevelse. Er der stor forskel på dine billeder, altså hvis du tager til Italien, Marokko eller et andet sted og maler? Mm. Er der så en markant forskel? Det er ikke sådan, du fuldstændig skifter genre og stil? Nej. Men oplever du selv, at så hænger Marokko ved i lang tid efter, eller også så er det Italien, der hænger ved? Ja, det er helt bestemt. Men det er ikke nogen bevidst handling, men det kan være en form eller en farve eller en bevægelse, som jeg bare
bliver fyldt af, og som jeg så skal udtrykke. Men det er ikke sådan noget med, at så, altså selvfølgelig bliver mine ting meget stedspecifikke, også i perioder, som maler jeg, du ved, byens tårne og indiske templer, og de ting, dem kommer man selvfølgelig til at kunne se på billederne. Ja. Når du har det hvide lærred foran dig, hvordan går du så i gang med det? Hvordan angriber du det? Jeg har en plan omkring farve, jeg har en plan omkring bevægelsen i det. Og typisk så, hvis jeg har været ude at arbejde, så har jeg jo kun lærrederne med. Og så enten så sætter jeg mig på væggen med gaffel, eller bestemt nogle plader, og så arbejder på det. Typisk i akryl, fordi så kan jeg rulle det sammen. Men hvis jeg ved, at jeg skal være et sted længere tid, så giver det mening for mig at arbejde i olie, fordi det ikke knækker. Altså det bliver jo ikke til sådan noget plastik, der kan falde af-agtigt. Så det er en nem måde for mig at arbejde på. Når jeg så kommer hjem, så bliver det typisk spændt op her i Danmark. Ikke? Så det er en måde, jeg kan arbejde videre med det. Og der er typisk mange lag i mine ting, og som jeg, altså, nogle gange så bliver det sådan noget med, at det er de nyeste lag, man kommer til at se, og nogle gange så arbejder jeg med at ætse nogle lag væk, så man kommer til at se det, der i virkeligheden er nedunder. Ja. Og det er faktisk også det, der er sket herovre i den port, der er herovre. Men det er ikke sådan, at jeg sådan laver en skitse og sådan noget, men jeg har typisk billeder hængende til inspiration. Altså, jeg tager rigtig, rigtig mange fotografier, når jeg er ude. Ja, det var også mit spørgsmål, om du simpelthen gik ud med kameraet og fik skudt en masse, og så du ligesom havde det som en idéboks, du kunne tage af. Ja, og det finder jeg stor inspiration i. Jeg finder også stor inspiration i meget ældre kunst. Altså, jeg er vild med de gamle hollandske malere og sådan. Jeg synes, det er meget inspirerende, og teknisk finder jeg også stor inspiration i det. Ja. De kan noget med lys og mørke, som jeg arbejder hen imod. Fascineret af. Ja, meget. Men det er vel sådan, når du har et fotografi fra Italien eller Marokko eller sådan noget, der kan du vel godt tage brudstykker ud fra de forskellige fotografier og sætte sammen. Ja. Og ligesom med det der med, at jeg godt kan lide land og by, så kan jeg også lide lys og mørke. Altså, det giver jo kun mening med en masse lys, hvis mørket er der til at vise kontrasten. Og det samme med mørke, det er jo også sjovt at male mørke, men vi kan jo kun se det, hvis der er lys. Hvis der er lys. Så den der kontrast, som ligger i det, og det er også derfor, jeg arbejder med meget, altså meget pangfarve, men det bliver jo aldrig de store felter, som bliver altså de voldsomme farver. For mig bliver det altid en kontrast og en ting, som bliver som et element, som jeg arbejder ekstremt bagefter. Ja. Det bliver aldrig det, der bliver det store element. Nej, det bærende i det. Nej. Fordi du har jo dem herovre, altså selvom du er god til at få de der pangfarver ind, du har jo stadigvæk mest, altså den der ro. Der er jo rigtig meget ro i dine billeder. Selvom der kommer de her sjove elementer ind over, som sådan lige pifter det op, kan man sige. Ja, jamen det er noget, jeg arbejder rigtig meget med. Og der tror jeg også, at min tekstile baggrund kommer til udtryk. Kommer op til overfladen, ja. Og rent teknisk er det jo interessant, hvad det her gør, men det vigtigste for mig er jo at få fortalt historien. Ja. Hvor går rejsen hen næste gang? Italien. Italien? Italien, ja. Hen over sommeren er der, ikke? Ja. Og arbejder, og har faktisk også en udstilling der. Ja. Så, det er simpelthen det land, der ligger dit hjerte, står dit hjerte nær. Ja, der er noget der, som der må godt være nogle store armbevægelser, hvor man gerne larmer til rigtig højt og meget, uden at man sådan falder ind. Du kan godt lide den måde, de taler på med kroppen i Italien. Ja, altså jeg passer meget godt ind der. Ja. Jeg er ikke så larmende, som jeg er her. Det skal vi ikke komme nærmere ind på, men jeg synes, det har været super dejligt at snakke med dig, og det har været spændende at høre om dine værker og dit liv med kunsten. Så tak fordi du havde tid til at snakke med mig.